Men jeg synes lige, vi skulle sige rigtig hjertelig velkommen til Karin Sier, som står her ved siden af mig. Velkommen, Karin. Tak skal du have. Og du har jo deltaget i showscenen før. Ja, det har jeg 2 gange før. Ja, det var dejligt. Og vi er også glade for at have dig med nu. Du har lige deltaget i en konkurrence. Hvad var det for en? Det var en konkurrence, som Billedbladet kører i øjeblikket, der hedder Chanceshow, og hvor man bliver opfordret til at deltage, og hvor vi deltog i Mørkøvhallen, og vi vandt. Tillykke med det. Det vil så sige, at I skal fortsætte senere i konkurrencen? Ja, jeg går ud fra, at vi skal dyste i Aalborg. Det lyder dejligt. Du har også lige lavet et bånd, Karin. Ja, jeg har lavet en kassette, der hedder Jeg har fået en ven. En samling de bedste danske danstopmelodier, vi synes, her inden for kort tid. Det var også dejligt. Du har 2 dansepiger med i aften. Kan du ikke lige sige, hvad de hedder? Jo, det er Christina Lie og Karina Hansen. Og dem skal du op og danse sammen med nu, eller synge sammen med, hvad jeg vil sige. Du skal i hvert fald gå op på scenen, og de danser til din sang, og den her. Hvis jeg nu sagde, at du var sød og dejlig. Det må du gerne sige. Hvis jeg sagde, du var sød og dejlig, ville du så holde af mig? Hvis jeg sagde det til dig, ville du så sige det samme til mig? Hvis jeg sagde, hvad jeg føler, ville du så helt kunne tro mig? Hvis jeg sagde, du var sød og dejlig, ville du holde af mig? Vi to kunne sidde oppe hele natten, snakke lidt om vejret, alt om ingenting. Og jeg kunne stille dig en masse spørgsmål, men der var 3, hvis du nu vil svare mig. Hvis jeg sagde, du er sød og dejlig, ville du så holde af mig? Hvis jeg sagde det til dig, ville du så sige det samme til mig? Hvis jeg sagde, hvad jeg føler, ville du så helt kunne tro mig? Hvis jeg sagde, du er sød og dejlig, ville du holde af mig? Regnen kunne falde blidt og lige så stille. Solen skinne varmt på dig og mig. Min far han sagde nu altid, spøg du tøs. Han sagde, sig mig hvad nu det, der plager dig. Hvis jeg sagde, du er sød og dejlig, ville du så holde af mig? Hvis jeg sagde det til dig, ville du så sige det samme til mig? Hvis jeg sagde, hvad jeg føler, ville du så helt kunne tro mig? Hvis jeg sagde, du er sød og dejlig, ville du holde af mig? Hvis jeg sagde, du er sød og dejlig, ville du så holde af mig?
det var Karin Scheer og hendes danser. Det var Bellamy Brothers, der kom frem med den, og der hed den F. Når publikum er taget afsted, er det for at de regner med. Og når det danske superhold er på banen med en bold, erkendte danske fodboldsko styrkes alle i samme tro. Når banen først er kridtet op, er vi danske i samlet trop. Ja, vi fik en fodboldsang, og det var bare helt fint. Det er jo helt utroligt, så mange fodboldsange, der kommer i den tid her. Men jeg tror også vores hold, når de kommer derned, for at bruge for det. Men vi skal videre i vores show. Det næste, vi har at byde på, det er Karin Scheer og hendes danser. Og hun kommer i en sang, der hedder Min Drømmefugl. Drømmefugl er fløjet langt bort på en sky, så syg og svag som
Jeg sender dig min drømmefugl, og jeg sender dig stjerneskud. Men hvem ved, min ven, at det er en ringe trøst, så taber vi med samme sind. En liljestrøm har lidt under djævelfod. Hvem er mon du, som vil fjerne en liljes rod? Men når drømmens fugle svæver, så brænder smerten dybt i mig. Hvad var verden uden drømme? Kun som et lille vingesus. Ja, det var i hvert fald en meget dejlig sang, den her. Jeg har en gæst her ved siden af mig, og har du set showscenen før? Ja, det har jeg. Mange gange. Ja, hver gang. Er det noget, du godt kan lide, vores solister og opsætningen? Og, Ja, det er godt. der er ikke noget, du kunne tænke dig anderledes måske? Nej, det kunne jeg ikke. Jeg synes, det er fint. I skal bare fortsætte. Det var godt. Tak for det. Og den næste gruppe, vi skal hilse på, det er også en, du kender rigtig godt. Det er en, der har været i showbiz i mange, mange år.